Vi er i det nordlige Uganda, et centralafrikansk land, hvor en i forvejen fattig befolkning i årtier har været plaget af borgerkrig. Det er et område, som har haft borgerkrig i 3-4 årtier. Først efter Amin, der var der en del uroligheder, og så har Lord Resistance Army hærget i det her område i de sidste 30 år, og dræbt og voldtaget folk. Så den her befolkningsgruppe, de har mistet både deres hjem og deres familie. Da den danske flettekunstner Jette Melgren i 2009 besøgte Uganda for at studere oprindeligt flettehåndværk, gik det op for hende, at de mange år med borgerkrig har betydet, at den traditionelle overlevering af håndværk fra generation til generation mange steder er gået tabt, fordi store dele af befolkningen har levet som flygtninge, ofte i flygtningelejre afhængige af nødhjælp. I de årtier, hvor der har været borgerkrig, der har den viden, den har ikke blevet bragt videre, når folk har siddet ude foran hytten og lært af hinanden. Så på den måde har de mistet den her tradition. Så tænkte vi, her kunne vi lave et projekt, som skulle højne kvaliteten af deres kurve, sådan at de kunne sælge det. Siden 2011 har Jette Melgren sammen med Peter Hersted og Jan Johansen været arbejdsgruppe for et udviklingsprojekt iværksat af Netop og Dansk Husflid. Projektet, der er økonomisk støttet af Danida, handler om demokratiudvikling og fattigdomsbekæmpelse. Og i et land, hvor store dele af befolkningen lever for under $1 om dagen, kan kurvemageri være en mulighed for indkomst, da materialerne er lige ved hånden. Den måde, de finder deres materialer på, det er, at de går ud og henter dem ude i bushen eller ude i sumpen, og så tilbereder de dem, sådan at de kan flette med dem. Folk her, de har ikke brug for at tjene de samme penge, som vi har, for de lever på en helt anden levefod, og mange de kan leve for under $1 om dagen, eller omkring $1 om dagen. Så på mange måder lever de jo ligesom vi gjorde i jernalderen, men samtidig så har de en mobiltelefon i lommen, så det er jo en stor kontrast at skulle bevæge sig rundt i. Der er nogen, som stadigvæk kan det, som har det med sig.
Men der er hele den her unge generation, som ikke har været i skole, og som heller ikke har fået den her viden fra deres forældre og bedsteforældre. Men der er nogen, som kan, og dem forsøger vi at finde frem til, sådan at de kan undervise deres egne folk. Det er ikke tanken i det her projekt, at folk skal flette, ligesom vi gør i Europa. De skal holde deres egne traditioner, og vi prøver så at finde dem, der er gode til det, og få dem til at formidle det til de andre. Den her kur, den er over fra et område, der hedder Sibi, som er over lidt øst faktisk i Uganda. Og det er en kur, der er flettet af grene, med det formål, at når du renser risen, så sidder du og vipper sådan her med den. Og så fungerer det her inde som en si. Der har de mange kurve i i mange forskellige regioner, som at det her, det er en kur, der kun findes i Nebi, og det her, det er en kur, som kun findes i Lira, som man aldrig har set 100 kilometer derfra, fordi man kommer ikke ud. Og derfor er det også spændende at føre de her folk sammen, fordi de så de lærer noget nyt af hinanden. I Danmark har projektet i Uganda affødt en udstilling med titlen Asante Sana. Det er swahili og betyder mange tak. En udstilling, hvor europæiske flettekunstnere har ladet sig inspirere af afrikansk kurvemageri. Og i Uganda er der indtil videre sket det, at interessen for hjælp til udvikling af kurvemageriet også har smittet af på interessen for hjælp til demokratiudvikling. Det hænger sammen på den måde, at de bliver nødt til at slutte sig sammen, ligesom vi har gjort i andelsbevægelser, for at de kan leve af det her. De kan ikke klare sig sådan som enkelt mennesker. Og der behøver de at skoles lidt i de her demokratiske begreber. Når Danida går ind i sådan et projekt, så er det vigtigste for dem, det er demokratiarbejdet. Og dernæst kommer håndværket. For os, der har det set lidt anderledes ud. Fordi vi har troet på, at det har været håndværket, som har fået folk til at komme. Fordi de har fået nogle teknikker, de har fået opgraderet de ting, og de har fået nogle produkter med hjem. Ved siden af, der har de så skulle have noget demokratiarbejde, som de i starten ikke var ret meget for, men som de faktisk er blevet utrolig glade for, hvor nu er deres opmærksomhed meget mere på demokratiarbejdet end på kurvene faktisk.
Jai